Herovre er det. Ej, Lukas væk. Lukas, skal jeg fange dig? Lukas, skal jeg fange dig? Skal jeg fange dig? Skal jeg fange dig? Nej. Hej. Hej. Hej, Basse. Kan du gå op og ramme den derovre, skat? Kan du det? Kan jeg finde ud af det? Hvor er du dygtig, Lukas. Hvor er du dygtig. Hvor skal du hen? Far lige hjælpe dig? Far lige hjælpe dig. Kan han godt selv? Hej. Hej. Hvor skal Lukas hen? Bæh. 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 Skal jeg komme og fange dig? Lukas. Det må vi ikke. Det er ikke vores. Lukas, det er ikke vores. Det er ikke vores. Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Øj, spændende, hva'? Øj. Pas på, at der kommer biler, skat. Pas på, at der er en kant der, skat. Pas på, at det ikke falder ned. Kom, skat. Sådan, dygtig. Så vi kan finde vores hotel. Hvor er du dygtig, skat. Der er vores hotel. Ja. Hvor er du dygtig, skat. Hvor er du dygtig. Der er en kantsten, så vi kan klare den. Hvor er du dygtig. Det var godt, skat. Hvor er du god til det. Hvor er du god til det. Kan vi se kravle op? Nej, vi vil godt selv. Hvor er du god til det, skat? Er du dygtig? Hvor skal Lukas hen? Hvor skal du hen, Lukas? Nej, Lukas, skal jeg fange dig? Skal jeg lige fange dig der? Skal jeg lige fange dig der? Lukas? Skal jeg lige fange dig der? Er det sjovt? Spændende, hva'?